Ja, part 2. Anden del af blobben. Eller i hvert fald riggen af den. Sådan en enkelt ting, bare lige for, at man, eller jeg, kunne nu godt finde på lige at have den her til at det er vist helt endnu. Så jeg bare lige er sikker på, at det er den. Og så kunne jeg egentlig også lige tænke mig at se nogle edges her, så jeg kan se, ja, om de der 10, de rent faktisk, om de nu også ligger fint. Men ja, det skal nok gå. Det skal nok gå. Nå, tungen. Det er sådan, at når man vælger sådan en kat pelvis, som er, eller ikke en kat pelvis, men når man vælger en hub, så kan man bygge videre på den. Og nu har vi brugt sådan en spline, som man egentlig bruger som en rygsøjle normalt, og det er derfor, den kan lave de der bøjelige ting, når vi nu begynder at animere den sådan. Så kunne jeg godt tænke mig, at den anden, det er godt nok, de kalder den godt nok en hale, eller tail, men jeg kunne nu godt, altså, den kan vi sagtens bruge som tunge, altså tail, tongue, same. Jeg tjekker lige, jeg har lige lavet at tail, og så når jeg vælger mit første led på min hale her, og så lige roterer den 180 grader, så den kommer der. Og så kan jeg ved ikke, om I kan huske, men jeg mener, at jeg skulle lave det første bone, som var en rimelig langt og bredt, så det kunne have hele svælget faktisk. Og så tror jeg, den er blevet, hvad skal man sige, noget der fylder for meget. Sådan en hale i forhold til de andre bones. Så når man tager fat i sådan en hale som den her, så flytter den kun et bone ad gangen. Det er måden som riggen fungerer på, det er at man kan hvis jeg kan ramme, flytte de her forskelligt. Eller man kan, og det er det som vi skal bruge, det er det her med, hvis man vælger et hierarki, og så man roterer det, så kan det lave sådan en her. Sådan ligesom sådan en snabelagt et eller andet. Men jeg vil egentlig gerne tilbage til før jeg begyndte at røre ved den. Fordi hvis jeg dobbeltklikker på det hele, og vælger den alle parents også, det gør den jo i alle hierarkier. Så ned med dig, ind i svælget med dig. Se hvor vi kan placere dig bedst. Så lige gå her og kigge. Det er trods alt altid lidt bedre at kigge i det rigtige view. Det jeg kigger efter, det er den edge, der ligger på langs her, som er i princippet den, som tungen bliver delt med. Altså jeg prøver at placere den her sådan så midt i som muligt, og så tager jeg i princippet alle de her og flytter uden for munden. Eller i hvert fald uden for svælget, i hvert fald der hvor det første knæk det kommer der, hvor den mødes. Så skal jeg lige have den der, sådan der, og så tilbage og kigge her i det her view. Ja. Måske skulle vi lige skale den en lille smule. Altså det er så det, man ikke skulle med den her. Det var sådan, der var. Haler skal kun skales en af gang, et led ad gang. Fordi ellers så, det bruger den sig ikke om. Det er også derfor, vi kan se, når jeg skaler den her en, så skaler den dem alle sammen. Og det er derfor, vi kan sådan, når den skal trække tungen ind, så skal vi have skalet den her ned. Og når den så skal ud, så skal den jo så være ude her. Og ligesom jeg startede med at forklare, så måden den er modelleret på nu, det er, at det er en ekstrem. Så det vil sige, at bonesene skal i princippet ikke være afslappet eller noget andet, men virkelig være der, hvor den, når tungen er mere eller mindre eller mest ud. Så jeg piller lige lidt her med den. Og så ligesom med kroppen, så kunne jeg også godt tænke mig, at der er flere led end 5, så den tror jeg faktisk, vi laver 12 led.
Og så sådan lidt anderledes end den anden, der er, hvis jeg tager her fra siden, og så flytter det yderste led sådan helt ud til kanten her, så stadigvæk sørge for sådan nogenlunde at holde det i midten. Så kan jeg sådan tage hver enkelt og flytte, så om jeg ikke kan ramme sådan nogenlunde i en edge, sådan så det ligger i princippet, hvor jeg kan have måske lige lægger lige en lille smule her. Og allerede nu der tænker jeg lidt over, hvis jeg nu holder mit knæk sådan nogenlunde, hvor der ligger en edge, så når jeg skal fortælle, hvad for et bone, der knækker hvad, så tror jeg, at det vil hjælpe mig meget i skinningsfasen. Altså når jeg skal til at binde de her skelet ting, altså den her rig til meshen. Ups. Har jeg ikke... Hvad er nu det her for noget? Det er bare grafik fnidder. Og det er klart, at jo flere bones jeg har her, jo blødere bliver, hvad skal man sige, måden som den krøller på. Jeg kan få den derhen. Og stadigvæk kigger jeg efter den midterste der, for at se om de ligger der, hvor jeg gerne vil have dem. Så kigger jeg lidt på, de må helst ikke have for, skal man sige, de må helst ikke knække alt for meget den forkerte vej, heller den vej, som jeg gerne vil bøje dem. Jeg ved ikke om det, altså den her bue, der er i. Jeg skal det have dem lidt længere ned. Så. Og som sagt, til forskel fra før, hvis jeg skaler en af dem, så skaler jeg dem alle sammen, så jeg kan ikke rigtig skale, ligesom jeg kunne med den anden, så jeg bliver sådan lidt mere nødt til at leve med den her, men det kan jeg nu også godt, og vi kan nu også godt se, at det er tungen, der stikker ud, og den har lidt større form, men jeg tror, det her, det ser ikke helt tosset ud. Prøv at se, hvis vi lige tager den her, og så bare lige tester. Det er ikke godt nok. Jeg skal nok alligevel herfra. Yep. Den kan godt være den. Yes. Det var jo i princippet opsætningen af, i hvert fald af riggen. Det er de to elementer, som jeg mener, vi skal bruge i hvert fald lige nu her. Som sagt, jeg kommer ikke til at lave bones, så man kan lave karakteranimation eller ansigtsanimation med øjnene, i hvert fald ikke sådan lige, ikke lige den her gang. Men så det næste der skal til, det er, jo, jeg skal selvfølgelig lige vise, at når man flytter på den her, så flytter jeg på hele riggen.
Og når jeg flytter på den her, så flytter jeg så også på hele riggen. Og når vi så siger, at den her rig skal være sammen med den her mesh her, så med skinbinding, så skal det nok komme til at gå. Sådan en anden ting. Også bare lige for at vise, hvad riggen kan nu, så er jo ideen, at man kan gøre sådan, og man kan gøre sådan, og man kan scale. Og det kan vi så ikke se, før vi får den animeret, men ellers så kan man scale den op og ned, og ud og ind. Men ellers så er ideen jo, at han kan nærmest i princippet ændre sin kropspositur. Og man kan også godt, og det skal jeg også lige hele taget. Man skal nok kunne det hele her. Så det er fortrøstningsfuldt indtil videre. Så lad os stoppe for nu og få sat hale og hoved, og så skitten, som er jo så i det her tilfælde nok måske den mest kedelige proces af dem alle sammen.